fra Nedfaldspartiet. Vi vil hjælpe jer i jeres hverdag og gøre livet lettere, så I kan falde til ro. Igennem livet oplever du mange udfordringer, og vil falde og rejse dig. Vi har 3 punkter, som vil fuldende dit liv. Falde til ro i sindet. Først og fremmest går vi ind for faldende skatter. Med faldende skatter vil vi opnå et mere selvstændigt individ. Selvstændighed. Dernæst er det vigtigt for os, at antallet af alkoholikere, berusede, dranker, jeg kald dem hvad du vil, at tallet falder er det vigtigste. Danmark er det land, hvor der er flest, der drikker. Det er ikke noget, vi er stolte af. Sidst, men ikke mindst, ønsker vi det bedste for alt levende. Alt og alle har følelser. Frugterne skal ikke vente på at blive plukket, nej. Vi skal vente på frugterne. Vente på, at de falder fra stammen. Så hvis du mener det samme som os, så stem på Nedfaldspartiet og lad det falde! Lad det falde.